Christmas time. Everybody feels it. We're feeling fine, and our hearts are lit. If you just believe in it, I'm sure the light will guide. Mor, hvor var det for nogle gaver med en julesok? Det er jeg ikke. Ring sgu da til julemanden. Jeg tror sgu alligevel, julemanden har været her. Det er godt for dig. Min dreng. Fuck. Okay. Yes. I går aftes blev 3 personer groft voldtaget. Faktisk var Lise ude foran en af dem. Ja. Okay, jeg får lige at vide i min øresnegl, at vi har et billede af forbryderen. Yes. Videre til sporten. Vi ses, mor. Ja, vi ses, Tess. Hvad så, Bo? Din røv. Gør det godt med din far. Hold din kæft. Dansk og tysk grammatik. Nå, Bo. Din røv. Du ligner fandme en grønlænder, der ikke har fået sin morgenbajer. Jeg har sgu da ikke fået nogen morgenbajer. Hold din kæft, din røv. Nå, Bo. Du ser sgu da mere smadret ud end Rudolf, det gang gerne med alt kilo coke. Hold kæft, du har tider. Nå, men du er da vist lidt af en vat. Nå, men væk! Ha! Fik dig. Nå, ja. Den er ikke så god. Nå, Bo. Så er det godt her i hytten. Det er nu tid til næsten juleshow. Woo! Okay, nå. Vi er klar til joke nummer 1. Hvad er ligheden mellem bunker og et juletræ? Kuglerne er kun til pynt. Ja, okay. Joke nummer 2. Hvordan ved man, at man kan dyrke sikker sex juleaften? Punkten er tom, og kuglerne hænger på træet. Rappe har. Ja, okay. Joke nummer 3. Hvordan kan julemandens kone ikke komme ud og dele gaver ud? Det er fordi, der er kun plads til én sæk i kagen. Tak for i aften. Vi ses. Ja. Hvor kom vi fra? Punkten er tom, kun plads til én sæk. Nej, jo, ja, godt så. Du skal sgu da ikke ligge og tuller den af hele dagen der, Bo. Det er sgu ikke særlig ophidsende.
Prøv lige at tage en væs af den her. Så hør, hvad er det? Det er helt fantastisk, det her. Det er nissemagi. Så kan man komme op, hva'? Lille svin. Ja, altså vi skal jo gøre noget ved den slatne gazellepik deroppe. Han skal vist have givet en lille lærestreg. Tror du ikke? Kan du komme op med dig, din analkuglende møglujer, hva'? Du skal ikke ligge og drønne af hele dagen. Kraftedeme er utrolig. Jeg brækker mig. Jeg får kraftig mund i maven. Nu skal du høre efter her, Knejt. Hvis du nogensinde kommer i kniv igen, så skal du bare tage en af dem her. Eller, ja okay, ja, så kun en. Så kan du bare tage det her. Så kommer jeg erfaren som en lyntog i ekspresfart. Værsgo. Hvad skal det koste dig? Det koster 40 kroner og 60 hvis du er perker. Men siden det er dig, min ven, så kan du få for at blæse i en kødfløj. Ja, det er et tilbud, du ikke kan sige nej til. Hey, Bo! Det er fandme en spærser, så du hopper ud af vinduet. Din røv! Du skal fandme dø! Det er for meget, mand. Det er kraftedeme typisk af dig. Hele tiden skal du komme i problemer. Jeg sidder og har godt gang i julestokken, og så kommer du bare i problemer og ødelægger det for mig. Jamen, jeg kan ikke mere. Jeg vil ikke mere. Ja, er du ikke idiot, du venner? Ja, det kan man vel godt kalde det. Du ligner fandme en elver, der lige er kommet tilbage fra rollespil. Ja, jeg er jo nok nærmere beslægtet med Alfa. Hold din kæft, din røv. Hvad kalder du? Det der, det går bare ikke. Hvad helvede laver du, mand? Nu kommer jeg. Fuck! Du er fandme tyk i hovedet, mand! Nu! Gør det nu! Kom op med dig, din kælling, mand! Åh, fuck! It's Christmas time. Everybody feels it. We're feeling fine. And our hearts are lit. If you just believe in it, I'm sure the light will guide your way. Children laughing, can you? Van Nissen.